det er 100 år siden, at Danmark blev genforenet med Sønderjylland. Og her på DR, der stiller vi selvfølgelig skarpt på det. Så nu vil jeg sige godmorgen til Asser Amdisen, vores helt egen hushistoriker. Godmorgen. Er du frisk på at give os genforeningen på et minut? Det er klart, vi snilt. Jamen, ved du hvad, så starter dit minut nu. Nu skal vi høre, der har bare altid været bøvl nede i den sydlige del af Jylland. Helt tilbage i oldtiden, der var der sådan alle mulige forsvarsværker, Oljerdiget og Dannevik, og det dybest set handlede om at forsvare sig, men det her, dengang var det ikke nationer, der forsvarede sig mod hinanden. Det var forskellige vikingefyrster, der forsøgte at sikre sig skatteindtægterne og sørge for, at der ikke var nogen andre, der tog dem. Men i 1448, der fik Danmark en ny konge, hed Christian, den første, der hed det. Og i 1460, der blev han også hertug i Slesvig og Holsten. Og noget af det, han gjorde for at blive det, det var, at han lovede, at det her område for evigt skulle regere som et område, Slesvig og Holsten. Og det var ret tåbeligt at gøre, fordi evigt er pisse lang tid. Og et par hundrede år efter det her, der blev området brugt som sådan et beskæftigelsesprojekt for kongernes yngre brødre. Så hver gang der var en kongesøn, der ikke lige kunne blive konge, så satte man ham dernede og gjorde ham til hertug. Det var skidesmart, for så slap man af med dem. Men det var til gengæld rimelig usmart, fordi lige pludselig så var der et helt kludetæppe af alle mulige små fyrster, der hver havde deres bondegård, som de kaldte for et fyrstendømme. 1720, så rydder den danske konge op i lortet, der har været stor krig, og så bagefter så kyler han alle de her mennesker ud. Og det virker jo enormt smart, fordi så er der fred dernede. Problemet er bare, at en af de familier, der man smider ud dernede fra, det er nogen, der hedder Gottorperne. Dem kyler man sig ud, og så bliver de selvfølgelig pisse sure, det er klart. Og det giver problemer, fordi de her pisse sure Gottorpere, de er nu arbejdsløse pisse sure Gottorpere. Og derfor så får de job af alle mulige mærkelige steder. Blandt andet er der en, der bliver konge i Sverige, og der er en, der bliver zar over i Rusland. Og det er ikke så godt, fordi der er rigtig mange russere, så hvis de bliver sure, så er vi altså lidt på røven. Og i 1762, der er vi så meget på røven, at vi er nødt til at bestikke Peter den andens kone til at få ham kvalt, så vi kan blive fri for de her skide Gottorpere. Og så skulle man jo egentlig tro, at nu var der klar til at være roligt dernede. Men cirka samtidig så opfinder den europæiske elite det, vi kalder nationalisme, hvor alle folkeslag rundt omkring Europa bilder sig selv ind, at de er langt federe og klogere og dygtigere end alle andre folk. Og det er jo sådan set også fint nok, bortset fra, at nede i Slesvig og Holsten, der er der ikke mindre end tre forskellige nationaliteter i spil. Der er danskere, der selvfølgelig synes, danskere er de fedeste i verden. Der er tyskere, der synes, Tyskland er det fedeste i verden. Og for at gøre det helt endnu mere kompliceret, så er der også Slesvig og Holsten, der synes, Slesvig og Holsten er det fedeste i verden. Og så er det selvfølgelig klart, at der går ballade i den. I 1848, der får vi demokrati i Danmark. Der laver vi en forfatning, der siger, den gælder også for Slesvig og Holsten. Men så bliver alle dem, der er tyskere og Slesvig og Holsten, de bliver sure. Og så gør de oprør, og så kommer der en krig dernede. Den vinder vi med nød og næppe. Så det er os, der sidder på området for 1848. Og så bruger vi det næste mange år på at tvinge alle de tyskere dernede til at være danskere. De må ikke tale tysk, og de skal dansk i skolen, og deres præster skal være danskere, og fanden og hans pumpestok. Det bruger vi 20-30 år på. Så kommer 1864, hvor vi får rodet os ud i krig med Preussen. De giver os en masse tæv, og så til gengæld så lovede de også blandt andet, at der skulle være en folkeafstemning for at finde grænsen senere. Men det glemmer de alt om, da de først har vundet. Og da Tyskland så har vundet det hele, så bruger de så 20 år på at tvinge alle danskerne dernede til at være tyskere, tvinge dem til at tale tysk og tyske skoler og alt muligt andet. Og det er jo alt sammen stor ballade og masser af mennesker døde og blod over det hele. Men efter første verdenskrig, der lykkedes det så at blive enige om, nu laver vi kraftedeme med den afstemning. Og så stemmer man om, hvor det er, så dem der er danskere, de kan få lov til at være danskere, og dem der er tyskere, de får lov til at være tyskere. Og det er det vi fejrer, det er det der er 100 år siden. Os danskere, vi er konstant selvfede. Vi synes det er så fantastisk, vi er så dygtige til demokrati og tolerance og humanisme og alt muligt andet. Og det meste af det er noget pis. Men lige netop det der med at leve sammen med vores nabonationer på en fredelig måde, på en ordentlig måde, det er vi faktisk pisse dygtige til, og det burde vi måske fejre lidt mere. Derfor er det skide godt, der er sådan noget som de fejringer af genforeningen. Fordi lige der, der er vi faktisk lige så dygtige, som vi selv tror, vi er. Og der går tiden også, altså igen på minuttet. Ja, det var lidt kort den her gang. Ja, det man hører, er man selv. P3.